Og velkommen til. Jeg har ikke vlogget i noget af de 2 uger nu. Det der er nogle forskellige grunde til. Det kommer senere videoen, også i forhold til London-videoen. Og en masse problemer, jeg har haft med redigering. Det er ikke det, vi skal snakke om nu. Nu skal vi i gang med dagen. Klokken er cirka 9:30 lige nu. Jeg står op for et cirka kvarter siden. Jeg har lige fået plasket noget vand i hovedet. Nu skal vi have med noget mormor, for jeg er rigtig sulten lige nu. Standard mormad lige nu er havregryn. Så det spiser vi 60 gram af lige nu. Så tager vi cirka en halv banan, 50-60 gram af det, og så en smule rosiner. Det her jeg startede med, tror jeg, siden jeg startede cutten, tilbage for cirka 6 uger siden. Så en stable i min kost. Super god kulhydratkilde, masse fiber. Og så mætter den sindssygt godt. Og sammen med banan får vi en lille smule micros. Ikke fordi man får super meget protein for det måltid, men det er en rigtig dejlig måde at starte dagen på. Så det er det, vi skal have lavet nu. Hej-ja! Det her er, hvad vi skal i gang med nu, men jeg tænkte, vi bare kunne gøre sådan her. Så er det egentlig klaret. Men jeg tænker, at det er en lille smule snud, så nu kommer der en lille montage. Og man tager køkkenet. Clean up is fun. When we clean and sing this song. So come on and clean together and sing along. Vi er blevet færdige med køkkenet nu, og det vi skal til at gøre, solen er også begyndt at titte frem. Super, super dejligt. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal gøre klar til træningen. Jeg har en tøjvasketid her kl. 16, og kl. 20:12. Så jeg har en lille smule travlt, det er også, skal jeg nu spise nu, og skal jeg spise, når jeg kommer hjem. Og så skal jeg også have lagt tøjet sådan i bunker med vaskefisk. Vi skal træne noget ryg, bagskulder og biceps, og det er noget, jeg altid glæder mig til. Noget vi gerne vil snakke om lige smule, der kommer også til at være i en senere video, men jeg er i gang med at lave, eller jeg er faktisk næsten færdig, jeg skal bare lave en form for afslutning på det, de sluttende ord, der lige runder det hele op, så det giver mening med et rådsord i det hele. Det er en e-bog omkring, hvordan man finder sine makroer, sådan helt fra starten af, alle de steps, man skal igennem for at finde sine makroer, så den er næsten færdig, den kommer ud her de næste 2 uger. Som sagt skal jeg bare lige have lavet de sidste ting. Og så kan jeg det kommer jeg til at ligge på som en download på min hjemmeside ind under min shop. Den kommer til at være gratis. Der kommer så til at være en doneringsknap, hvis man har lyst til at donere. Det er ikke noget, man skal. Den er gratis. Men hvis I fik noget af den, så må jeg meget gerne donere. Det skal vi optræne. Skål. Selvom det stadig er en smule uvant for mig, at film sender på Oplex, synes jeg, det er genialt sjovt at se folks reaktioner. Når jeg går og må gerne åbne der. Når jeg går og sætter kameraet op og laver de der vinkler, som Max Junior kalder den sick angles dude, og går sådan frem og tilbage, sætter kameraet, går tilbage hvor jeg lige har været, går forbi det, går tilbage hen ad kameraet, og så sådan gør det hen ad vejen 4-5 gange. Folk ser så mærkeligt på mig, det er genialt. Det synes jeg er langt mindre akavet end at gå på tale til kameraet af en eller anden grund. Hvilket jeg jo egentlig skulle være ligeglad med. Jeg skal jo bare gøre min ting, og man skal altid få det meget mørkt. Man skal altid lave den ting, man gerne vil, og være fuldstændig ligeglad med, hvad andre tænker. Det er ikke deres liv, det er dit liv. Og hvis det du har lyst til at gøre, er det du har lyst til at gøre, så skal du blive ved det. Altså, jeg kan ikke se logoet derom. Man kan se, at det bliver meget blåt lige pludselig. Det kan vi ikke så godt lide. Vi skal gerne være lidt så bedre, men vi skal have en pretty godt shot. Jeg har allerede taget 1¼ koffeinpille, så vi er oppe på ca. 450 mg koffein. Hvilket ganske være nok til, at jeg kunne
i den sommer fucking gales, så op og træne en lækker ryg. Jeg regner ikke med at lave dødløft, fordi min lænd af en eller anden grund har det ikke så godt lige nu. Jeg tror det er, fordi jeg står så meget op i går, det blev mærkeligt, og så står så meget op i dag. Når jeg står op, så får jeg sådan lidt i min lænd, så må jeg sidde meget over forberedt. Så Messi plus Fi, sikkert noget Band of Rose. Det bliver i hvert fald skide godt. Ikke se den. Det er pink. Nå. Fordi jeg er lidt sådan tøjsy tøjs. Så tager vi et pink bubblegum blast pure red shot fra Body. Der er kæmpe fan af de her pure red shots. Klar med favorit. Består både tyngre og nitraminoer. Helt skide. De er alvorligt gode, ikke fordi der er super meget anderledes i dem. Det er mængden af koffein og beta-alanin. Alle de forskellige ting, der er i L-arginin og sådan noget. Det er næsten alt sammen det samme. Så det er fordi, der er stor forskel. Det synes jeg, jeg får en eller anden grund. Det kan godt være, det er noget placebo. Jeg får nogle af det bedre af dem her. Om det er fordi, det får godt lavet, eller fordi smagen er bare så spot on, som det er. De er bare fucking gode. Kændefækken. Så sådan en her, som sagt. 450 mg. Koffein. Er der nogen, der synes, at det er for meget koffein, det tager egentlig? Jeg ved ikke, nu har jeg drukket koffein i hverdag de sidste 4 år, tror jeg næsten. Der måske der er nogle der, hvor jeg ikke har, men det har næsten været hver dag. Jeg er meget resistent over for koffein, men jeg synes stadig, at selvom jeg kunne godt tage bare den her, for eksempel, kunne jeg godt få bare en god træning af. Det er ikke, fordi jeg har brug for 460 mg. Det er bare mig, der er dum nok til at tro, at mere er lige bedre nogle gange. I det her tilfælde kan det måske godt være rigtigt, men selvfølgelig når man en eller anden, jeg kan ikke sige mæthedsgrad, men den må nå en eller anden grænse for, at det, der kommer det bare til at gå ned af til sidst. Men nu bunder vi den her satan. Nu skal vi finde mig op i den gas. Helt ud i kinderne. Satan. Sponsor me, Bolle. Hold da op, hvor har den her video også været langsid om det. Den bliver forhåbentlig uploadet den 30. januar og filmet den 21. Så det er lige sådan, jeg filmede den her video, men forhåbentlig får vi den op i dag. Det vi skal snakke om i dag, det er grunden til, at der ikke kommer nogen videoer op fra London. Lige forløb i hvert fald, og hvorfor jeg ikke har uploadet. Vi starter lige med London. Det starter med, at vi kom hjem. Jeg havde ikke mulighed for at have begge min computer med. Det var for meget, meget plads i bagagen, og vi havde ikke lyst til at betale for bagage, da vi ikke har brug for ekstra, man kan sige, tøj og ting at tage med. Så vi betalte bare for det bagage, vi kunne have i flyet. Det betød så, at jeg kun havde min Mac med. Jeg fik så lov til at låne min lillebrors portable hard drive, som jeg så ville lægge klipsen over på, og så når jeg kom hjem, overførte dem til min computer, hvor jeg redigerer, og så bare give den gas. Det kunne jeg så ikke få lov til, da harddriven ikke var konfigureret til en Mac. Det var ikke noget, jeg vidste noget om. Det er lige fordi, jeg har brugt det meste af min tid på at kigge på, hvordan sådan noget det fungerer. Så det kunne jeg ikke få lov til. Det jeg kunne gøre, det var, at jeg kunne overføre dem til min Mac. Så de lå på dem. Jeg var så bange for, at der ikke rigtig var plads på min Mac til, at jeg kunne få alle klippene fra alle dagene over. Det var der så. Det var også procesoverrasket over og tænkte, hey, nu kører det alligevel. Så fik filmet alle dagene. Da jeg så kom hjem, så havde jeg en masse problemer med at få dem over på min computer. Det var ikke noget. Enten skulle jeg have gang i at købe en ny portable hard drive, og så lægge dem over på der, så konfigurere den til Mac'en, og så videre over til hvad hedder det, min computer. Det havde jeg ikke rigtig lyst til. Den anden måde jeg kunne gøre det på, det var at uploade den til en uploadende hjemmeside som Dropbox eller sådan noget. Det ville så forværre kvaliteten. Det var heller ikke rigtig noget jeg havde lyst til. Til sidst endte jeg så med at gøre noget smart med at fjerne nogle af clipsene fra SD-kortet og bruge SD-kortet som en form for portable hard drive, men et trick min lillebror han lærte mig. Rigtig smart, det virkede. Problemet er så, at når clips eller sådan nogle clips har været på en Mac, så det er i hvert fald det sidste jeg kan komme frem til, det er at det ændrer klippet en lille smule. Så da jeg puttede det ind i Sony Vegas, der kunne jeg ikke redigere det. Det stoppede vitterligt efter tre clips. Det hakkede helt vanvittigt. Så tænkte jeg, hey, måske er det bare mit gamle Sony Vegas. Jeg downloader et nyt. Samme skete. Tænkte, fuck. Tænkte, måske skal jeg gang i et helt nyt program. Så jeg downloadede Adobe Premiere. Det gik egentlig også fint. Det gik faktisk rigtig fint.
hvis vi skal være helt, ærlige. Det kørte helt fint. Det tog noget mere længere tid, fordi jeg slet ikke har været til programmet, men det var egentlig okay. Jeg vil gerne bruge noget mere tid på at få videoen ud, fordi jeg var rigtig... Jeg var ikke rigtig stolt over de klips, men jeg havde set frem til at redigere de klips fra London og få den video op, fordi jeg synes, jeg havde en masse idéer, jeg kunne få en rigtig, rigtig god video ud. Efter et par dages redigering underlod så programmet. Filen kan ikke åbnes, den er blevet beskadiget. Jeg downloader en ny version af Adobe Premiere. Det kan ikke åbne den gamle fil, fordi det kan Adobe Premiere ikke, i hvert fald ikke lige på min computer. Så det er derfor, der ikke har været nogen video ude, og der ikke kommer nogen London video ud her foreløbig. Forhåbentlig får den redigeret, men indtil videre, så må jeg nyde den her video. Hurtig fysik-update. Jeg har ikke oplevet det meget lang tid, fysik-updates. Den ene gang, der var London. Ugen efter, der glemte den. Og ja, det var i fredags. Så hey, nå, får lige hurtigt kun op på body. Det er sådan nogle shorts lige nu, så tænk. Wow. Man tager en ryg, bagskulder, biceps, underarm og læg. Så det bliver mest fokus på placeringer, hvor den er i fokus, eller de muskelgrupper er i fokus, eller sådan noget back lat spread, front lat spread, back double bicep, front up, det er næsten alt sammen. Ingen af dem. Post-workout, en hurtig snack. Okay, så jeg glemte lige, at jeg skulle vaske tøj. Så vi har en bedre travlt. Så jeg har, man har et kvarter efter tiden er startet. Jeg har min tid kl. 4.16. Så man starter tiden med en lille break her. Og klokken er sådan 5 år lige, så skal man over. Så starter med noget grønt og noget hvidt. Men så har jeg noget sort bagefter. Men det er bare det er vigtigt, at jeg får noget tøj, der skal også sådan i morgen. Så jeg har noget, jeg kan vælge med mig, jeg bare står og skal have beskidt tøj med, og hvad man kommer over. Så. Min bror og mixmaster Mathias og jeg. Mixmaster? Hvorfor er det? Fordi du laver beats. Er vi lige på vej ned i Fakta nu? Jeg har ikke spist i meget, meget lang tid. Sidst I så, det var den der rugbrødsmad, jeg fik med noget kylling og lidt smule let mayonnaise, og det er... Ja, hvad var klokken der? Den var måske en lille smule over 2, da jeg spiste det. Og hvad er klokken nu? Den er sådan noget. Den er næsten 6:30. Det jeg valgte at gøre, det var fordi jeg skulle vaske alt mit tøj og tørre det. Så har jeg været utrolig bagud med at spise, men nu laver jeg en form for gryderet. Jeg kan tage med over til Sonja i morgen, så jeg bukker bare nogle penge og tid i morgen. Så jeg ikke skal stå lade med i morgen. Det er smart. Det er fedt. Kød og bønner. Eller noget af den stil, bare lavet op til en gryderet. Man kan spise med ris. Ej, chef Oliver in the house. Så lige pludselig. Det er bare sådan, hvorfor må jeg? Nej, når skal jeg gå med? Der er jo ikke rigtig tilbud på noget andet. Og det er noget irriterende. First world problems. Hvilken form, hvilken kød man skal spise. Det må blive den her. Vi tager den her. Nå, for sjældent. Yes. Whack. Making decisions. Whack. Det der for eksempel. Sæk engelslyt. Form.
creme fine. Aftensmål bliver den her, to skønner. Hey, bliver den her. Hey. Hey. Bliver den her lille form for gryderet sammen med 125 gram ris. Indtil videre har jeg kun fået ca. 860 kalorier, så jeg har rigtig meget arbejde med. Jeg mangler rigtig meget protein. Der er så også rigtig meget protein i det her, men jeg regner med at tage en proteinshake lidt senere på aftenen. Sammen med det skal vi drikke en lille smule Cola Zeroes, uden kalorier. Så der er det med et lille sødt indslag, når man ikke rigtig har kalorier til andet. Så aftensmad, vi ser Danmark spille noget håndbold. De er foran 20-19 og i boldbesiddelse, så de havde lige en 2-måls føring før. Men forhåbentlig vinder lige nu, der spiller vi i hvert fald sådan ret godt. Så vi må altid, selvfølgelig altid håbe på det bedste. Ja da! Jeg har lige sendt programmer, makroer og hele svedet til min nye klient, Christoffer. Han har allerede noget erfaring, hvilket er super fedt. Jeg vil ikke sige sværere, men der er en grundviden, så gør det nemmere at lave mere komplekse programmer, hvilket jeg synes er rigtig, rigtig fedt. Så 4 måneder har vi til at kunne få ham ned til en knivskarp fedtprocent. Så han kan se godt ud til sommeren. Jeg synes, det blev et rigtig godt program. Det er sådan lidt en blanding af noget styrke og noget hypotrofi, så det er nok et powerbuilding-program. Jeg er ikke så stor fan af ordet powerbuilder, men det er både compound rules med fokus på at øge styrken under cut, og så masse hypotrofi, fordi det var både det, man vandt til, og det var det, han ville. Så jeg glæder mig til at se, hvor han går hen. Jeg glæder mig til hele forløbet. Det bliver pissefedt. Husk, hvis I nu har nogle mål i 2018, I gerne vil have hjælp med, så skriv til mig, eller gå ind på min hjemmeside, kildekofitness.com. Link til hjemmeside og min mail står i description. Skriv til mig. Det behøver ikke være en ansøgning. Skriv gerne til mig, hvis man har nogle spørgsmål om priser, eller hvordan det hele kommer til at foregå. Husk, og meget snart kommer der også den e-bog omkring, hvordan du finder en makro. Så stay tuned til det. Der er ikke så meget batteri tilbage på kameraet, så jeg vil slutte vloggen af nu. Det jeg vil gøre på nu, det vil pakke min task til i morgen. Hvor jeg tager afsted til Sonja klokken cirka 22. Så der skal det være klar. Jeg skal også nå at træne inden. Måske lyder mange sådan, hey, det er der masser af tid. Jeg har bare været dum nok til at rigtig, rigtig sent i seng. Hver nat giver mig 6,5 timer søvn. Det er uanset, hvornår jeg går i seng. 6,5 timer efter sætter jeg min alarm til. Så jeg regner med at gå i seng kl. 1. Jeg vil meget gerne være tid til at kunne nå op og træne hjemme i bad. Praktisk sidst, hvis der mangler noget. Og så noget at spise. Så jeg vil gerne sige mange tak, fordi I gav os med. Tusind tak for din support. Der vil komme mange flere videoer nu, som I hørte under træningen, hvor jeg snakkede om, hvorfor der ikke har været video ud, så ved I det derfor. Så der kommer flere normale videoer ud her i løbet af min cut. Der skal nok komme mange flere videoer ud. Men som sagt, det var fordi, at ja, at det der piske. Så mange tak, fordi I gør os med. Maybe no more. Got some new ice, but of course I did not buy it. 10 days, 6 shows, 1 thought, great talk, huh? Asian honey asked me, do I like it? Soaking up all these rappers just like a mop. Out in China with a lady and she's finer than your bitch. Well, it's my lifestyle, I really fuck with it, yeah. 3 more shoulder shows, 3 more zeros, got enough. 3 more goofy hoes.